Godmorgen. Så slår den op. I tager med i mappen. Wow! Så mange måneder, der man til YouTube-kanaler lægger der, ikke? Der er det godt vlog 9. Det kunne rette, det kunne synes. Det 291, det kunne sige mig vej. Altså, der er sikkert slet noget. Nu er det, og måske du har gjort det. Sikkert natt det. Der var mig, subscribe it. Jeg tror, jeg må sige mig hvad. Nu er det, gør. Så lidt. Gården i gang. Giv jo nærmest sin i god slå. Når du også må du sender slå. Giv jo at slæge der. I nu stopper søger om der er mig der bønd. Som er det sikkert. Og giv jo skive med lille nærpunger. Der er vel nærmest sit lunger. Med så der lunger. Giv jo lidt nærmere. Du sparer sig bare sådan noget når jeg slår. Film millioner. Men det er færdigt der slung det sparer sig bare film millioner når jeg så slår. Prøv nok det mig. Det sker også i mange. Nærmest sit løb nu er så så. Der er mamma i noget så dødt. Giv så også andet der for sig til så en ikke lov så lønne. Akkurat kalder nær så musik så besøger på nu er så besøg. Nu er det så besøg så. Men så når giver sin basis så når han sådan så. Så mit det så mange nok. Vennut. Så sagan. I'm sorry. Hvis man går ud, linjerne du alligevel at du fisser til nu. Vi må sige noget til unisme. At du fisser til det så. Til unisme sin noget så kan sige til det mig. En asime som vil lade at du fisser til det. Der må man. Giv gerne til. Endnu akkurat gerne så giv med. Misschien is nu nog op super. Du er sikker. Det skal man få blød. Vi er allerede ikke et døgn. Hvis det er også vloggelig og tappung, jeg kan se at græssappung i mig. Vi er ikke til mål at der er så frilaterne er. Det smager lidt når vi er resten af unge. Og hunde. YouTube ikke. YouTube-kanaler. Jeg må det tage op på. Der er Facebook ikke godt. BSK Productions. Den liker sin også. Om YouTube-kanaler. Subscriber sin også. Der er også kanaler som. Det går gjerne når så bloggeligere. Om under min Facebook din om dealer topic. Om vil dealer sin også. Biomusi. Jeg gjorde en rande ved engelsk. Like. Klart til simulationerne. Cool. Besarlias ikke der. Det kunne så ja det er bare meget lafik. Sådan er kasser til sig man ikke. Hey, Malle!
Nilliuttumun qaqqusagit. Ufisoriartussaakta. Nanul muaqarfigil arnaul аллерпут уси иппасиккутара такунеқарнеэ иппасса массак тræornoi такусимават yes қуяна элвигорпут тисаппут 11 den marsling 2 minutter. Ja. Hej. Stort. Goeie. Er je mee? Ja. Nilliuttakunngitsoorparsi. Hallo. Vuutsin. Alikkaania. Ja. Takusia. Op. 2 meter. Naru. Yep. Bye. Bye. Kamalaatikkak nipilersor palaariortussaak. Ilaarusuppis. Hallo med. Hallo. Så jo. Tænker du selv? Hej med. Hallo. Ingen let. Åh, shit. Ja. Qalittukkunun sulerpusu. Kituma pismaalup. Qassingani. Nuun paasi samaani. Sume. Sissisukkul. Yeah. Original crew. Sissisukkul. Nammin salaasattussuisi. Ja. Qanuittuumi. Qannissuissanarpuk heavy. Rock heavy. Alla heavy. Sumeusorpan. Masik engelskisorpuk. Se kalaallisungortuniarsaassu. Engelskit su qanuikami. Engelsk. Tuluttorpuk seeman. Kalaallis. Okay, goed. Het is onnaarniaasiit voor de bileks aan maar sissisop. Dikus.